på kanalen Strik med Brix. Det er mig, der er Brix. Jeg hedder Karina. Og jeg vil det næste stykke tid underholde med noget garn og noget strik. Og først så vil jeg gerne lige have lov til at ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul. Det er lidt på bagkanten her, men min december har været fuld af alle de ting, som en december måned kan blive fuld af. Så jeg har simpelthen ikke lige haft tid til at sætte mig ned og lave en podcast til jer før nu. Men jeg håber, I stadigvæk har lyst til at se med, og jeg har jo kunne følge med i, at der har været udgivet en masse skønne julekalender og andre ting, så der har været masser af strikke-relateret underholdning at hente. Ja. Så må vi se, om I kan få tid til at se med her hos mig, måske en gang her i det nye år, eller hvis I er hurtige inden, så også lige et godt nytår, må I også hellere få med på vejen i hvert fald. Ja, jeg har en kæmpe stak og rod og kaos rundt om mig af færdigstrikkede ting. Jeg har nemlig sådan lidt af princip, at jeg gerne vil have pindene tømt. Egentlig gerne sådan december, sådan så man har december til at nå at gå og lave det. Og det gjorde jeg også, men jeg er jo ikke sådan en, der har helt vildt mange projekter stående. Så det der med at finde mine 3 projekter frem og få dem gjort færdige eller få pillet op, det var ikke det, der sådan tog lang tid. Men så blev der bare lige plads til, at en masse kreativitet lige væltede ud, og en masse små projekter, sådan, når man fokuseret arbejder kun på et projekt, hurtigt bliver færdige. Og det har lige resulteret i en masse ekstra strik her i december, og det har bare været skønt at være i flow, som de siger. Så lad os hoppe ud i det. Det første, det er mit potaware, og mit potaware er også noget færdigstrik. Og det nu vælter jeg en stol her på mig. Det er en t-shirt, og det er fra Petit Knit, så er den måske Poppy Tee eller sådan noget. Jeg finder det i opskriften lige om lidt. Dobbelt halskant. Den har lidt sjove skulder, hvor man strikker et stykke for sig og samler sammen, og strikker egentlig ærmet med rundt med det samme. Jeg har blokket den sådan lige til den gode side måske, fordi at opskriften slet ikke er beregnet til det her garn, som er noget håndfarvet strømpegarn op fra Knitgård, som jeg købte, da jeg var på Fiberfolk. Nu skal jeg hive den rigtige taske frem, den står hernede. Og så skal jeg lige være helt sikker på, at jeg siger det rigtigt her. Det hedder Merino Sock i Finger & Wake. Sådan der, og det er fra Knitgård, og den kan vi også læse på. Yes. Jeg tror ikke, det har en farve. Jeg har i hvert fald ikke lige kunne læse mig til det, men jeg har købt 3 fede af sådan noget, der for mig er sådan en lidt, altså jeg forbinder det med noget kirsebæris. Det er det muligvis ikke, men eller i hvert fald den der sådan dybe farve, der sådan træder frem ind imellem. Og jeg har strikket af 3 fede, og har det her tilbage. Jeg har ikke engang lige fået det vejet. Men som I kan se, et garn med, hvis den lige stiller skarpt, med rigtig meget forskellige farver og spil i. Der er nogle næsten helt hvide områder, og nogle meget, meget mørke områder. Det har været en fornøjelse at strikke i. Jeg har på ingen måde gjort noget som helst for at tage hensyn til, at jeg sidder med 3 forskellige nøgler, som skifter her omkring. Synes jeg ikke, man kan se. Og så har ærmerne jo været sat på hold indtil her. Så det nederste stykke er et andet. Og jeg synes egentlig heller ikke, altså jo, det laver da sådan nogle striber, om man vil. Men ikke på en måde, hvor at det er noget, der generer mig. Det er faktisk noget af det, jeg godt kan lide ved det håndfarvede garn, at man kan se det levet. Så den har jeg strikket her i december, og modellen hed Poppy Tee. Poppy. Jeg skal på det, og er fra Petit Knit. Hendes, den er sådan mere oversize, og det er den jo nok også kvæg, at den er lavet i noget i en helt anden garnkombi, end jeg lige har valgt. Min tanke var, at den gerne måtte være sådan lidt luftig og lidt
lidt mere let. Egentlig er hendes, at den er også med korte ærmer. Jeg har så valgt at lave ærmerne ned forbi albuen. Men ellers har jeg ikke rigtig lavet noget om ved opskriften. Den skulle strikkes på pinde 3,5, og det var egentlig det, der nok lidt gjorde, at det der med en følgetråd. Og dog, jeg har valgt ikke at have en følgetråd med. Det er der 2 grunde til. Den ene, fordi at jeg gerne vil have, at den skulle være sådan en, jeg kunne bruge i foråret. Og den anden, lidt fordi jeg synes tit, det her håndfarvet garn, det mister sådan en lille smule af sin lækkerhed. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det ellers. Men det mister for mig en lille smule, når man ikke kan se spillet i det, fordi jeg synes egentlig, det er det, og med al respekt for danske håndfarver, ikke fordi Knitgård er dyr eller noget som helst, men så synes jeg egentlig, det jeg betaler lidt ekstra for, det er fordi, at jeg gerne vil kunne se det her spil her. Så hvis jeg nu sætter en hvid eller en lyserød mohair eller på anden måde lace-tråd til, så synes jeg egentlig noget af den farve drukner lidt, og det synes jeg bare er ærgerligt. Så derfor har jeg valgt ikke at sætte en følgetråd i. Det var vist en lang søforklaring. Jeg kan godt lide det look, den har uden, og synes hverken, at den bliver for tynd eller noget som helst. Men den skulle strikkes også på pinde 3,5, det er også derfor. Så jeg havde måske også en bagtanke om, det kunne være, at den ikke lige sådan hurtigt blev færdig. Men fordi det her garn her egentlig ikke ligesom selvstribende garn, men stadigvæk sådan hele tiden skiftet, så havde jeg sådan, jeg skal lige se lidt mere, og lige lidt mere, og nu mangler jeg ikke ret meget, og så, ja, så gav det bare lidt sig selv. Så den har nogle helt vildt sjove detaljer, nogle halskanten, der er lavet anderledes. Den her skulderkonstruktion kan jeg egentlig rigtig godt lide. Den var også i den Smilla-sweater fra er det Anne Wenzel, hvor det sådan går lige over. Jeg synes egentlig, at de er rigtig behagelige at have på. De falder ikke sådan ned på samme måde. Og Raglan starter jo også altså først det længere nede. Så det er jo ikke sådan en klassisk Raglan, tror jeg. Men det var i hvert fald med pottewear og færdig strik. Første stykke af mange. Der pakker det lige ned. Det har boet i den her taske fra Baimarki. Den blev for stor til at være i den lille, så den måtte over i den store. Og har følgesvend af en progress keeper, jeg havde købt ved Marianne ved Knitwear Baimarki. Og jeg har haft julekalender fra Dorit, Ladybug-jern. Og der var jo de her fine maskemarkører med. Sådan der, som jeg lige synes passede rigtig godt til. Så de har sådan været et sæt. Ja. Det var den første. Den kører jeg lige til siden der. Det var jo ikke den første, der var færdig. Det var faktisk den sidste. Jeg har vasket den, eller haft den til at ligge og tørre i nat. Og har sådan ægte fået lavet sådan nogle, fordi jeg har blokket den. Fordi det her strømpegarn her, det jo giver sig. Så jeg var godt klar over, at den skulle sådan. Men så gav den alligevel så ikke helt så meget alene i vask. Og jeg ved ikke, om der kommer mere i takt med, den bliver brugt. Det gør der nok. Så jeg havde fået lavet sådan nogle dragehaler, kalder jeg det, når der bliver de der spidser hernede langs siden. Jeg har prøvet at glatte det lidt ud. Jeg håber ikke, det var noget, I lagde mærke til. Nå. Sniksnak. Færdige projekter ellers er der en del af. Og sådan for god ordens skyld, så siger jeg det hele, og det er ikke det hele, jeg har. Jeg har strikket 2 par strømper, helt plain vanilla strømper i strømmegarn fra Meilenweit, og dem har jeg ikke, de er givet væk til gave. Jeg er rigtig glad for det her Meilenweit her, det er sådan merino strømpegarn, så det er et af de bløde, og det gør, at for mig så forskellen på strømper og sokker, det er det her med tykkelsen, og strømper skal kunne gå i en sko. Det er sådan hovedreglen med mig, ellers så gør jeg ikke sådan helt vildt meget op i, om vi kalder det ene eller det andet. Og det kan de her Meilenweit, men samtidig fordi de er sådan bløde, og hvis man så strikker dem på en pinde 2,5, så bliver de sådan helt fine til det. Der kommer lige nogen herude hos mig. Jeg har lige en hund, jeg skal ud og stoppe. Øjeblik. Jeg har en lille hund herude, som egentlig normalt aldrig siger noget, og så en gang imellem, så får hun lige øje på sin egen skygge, eller en flue, eller et eller andet noget. Og jeg ved ikke lige, der var ingenting derude. Men jeg gad ikke høre på, hun står og gør. Så ja, det beklager afbrydelsen. Vi var ved at snakke strømpegarn. Det her Meilenweit, det eneste, som jeg har med det lige nu, det er, at jeg har købt det ind i en garnbutik, der lå inde i Horsens. Det er jo fra Lena Grossa, hvis ikke jeg husker helt forkert. Det er det.
Og er bare sådan helt klassisk 80-20, tror jeg. Nej, 75 merino extra fine og 25 polyamid. Og det her bare, kvaliteten af det er jeg bare helt vildt glad for, fordi den der tæthed, man får, når man strikker det på 2,5, gør, at selvom det egentlig er strømper, altså for mig bliver det også sokker lidt. Så det er jeg bare rigtig glad for. Men der hvor jeg har købt det indtil videre, den butik er lukket. Og selvom jeg synes, jeg har hamstret en del, så er jeg faktisk allerede ved at være langt nede. Så jeg har lige til mit lager tilføjet noget opal garn, for at se om det kan det samme. Og det var jeg også godt klar over, at det er jo ikke lige så blødt, som det her merino strømpegarn er. Men kender I et godt alternativ, der kan det samme som det her Mejlen White, så endelig lige sige til, eller hvis I kender en hjemmeside, hvor jeg kan bestille det hjem til fornuftige penge, så endelig tip mig, fordi det er favoritgarnet til strømper. I hvert fald når det bare skal være vanilla. Yes. Dem var der 2 af, og så ud over det, så har jeg strikket huer til hele familien. Det startede med en hipsterhue til min søn, og han har selv valgt garnet. Og det er Halloween-garn fra birkefiber. Og jeg har sat sådan et af de der petit skilte på. Made by someone who loves me. With help from Petit Knit selvfølgelig. Og den er han bare rigtig glad for. Og jeg er rigtig glad for, at man sådan kan blive set med sådan en hue her. Så win-win. Ja. Så da jeg var gået i gang med de her hipsterhuer, så kom min kæreste og sagde, sådan en vil han også gerne have. Og jeg havde i mellemtiden strikket den her til mig selv. Den her har jeg strikket i sådan noget lang merino lace 400. Så den er sådan lidt tyndere. Men ja, en okay hue, synes jeg. Jeg har bare fulgt opskriften fra Petit Knit på hipsterhuen. Og min kæreste mærkede den her, og var sådan en om det er den, han skulle have. Så jeg strikkede sådan en til ham i det her garn. Jeg har filterkage hernede. I får det lige at se sådan her, mens det stadig hænger hernede. Og det var fra Knit Lovewear. Og hedder Army. Det købte vi også, da vi var på Fiberfolk i Aalborg. Der er et rigtig fint spil i det. Det strikkede jeg så en hue til ham i, på samme måde som det her, altså i en enkelt tråd. Hun er rigtig på en dobbelttråd, men vi var bare begge to enige om, at jeg havde på et tidspunkt lavet en Oslo-hue til ham, og den var sådan lidt for varm til sådan, at den kunne forsvinde. Så selvom han er tyndhåret, så synes han, at den var lige lovlig varm. Derfor blev vi enige om, at den skulle strikkes i en tråd. Og så var det gik hen og blev alt det her sne og frost, og han har 1 kilometer, han skal gå, når han parkerer, for at komme på arbejde hver morgen, og 1 kilometer tilbage igen til bilen. Og så synes han alligevel, at det blev lidt for koldt med den her tynde hue, og det var min altså også, da vi kom dertil. Jeg nåede bare aldrig at lave en ekstra til mig selv. Men der var jo så rigeligt af det her garn her tilbage, som så oveni også er sådan en merino, altså 100% merino, så det er jo et lækker garn, men, og jeg havde faktisk strikket det meste af en strømpe, før det sådan gik op for mig, at der er jo ikke noget nylon i, så sådan en strømpe vil jo alt andet lige brug ikke holde ret længe, og det gav ikke rigtig nogen mening at bruge tid på. Så den strømpe blev pænt pillet op igen, og så fik min kæreste en hue mere. Og den, jeg ved altså ikke lige, hvad det er, hvordan han lige hiver i den, eller et eller andet noget, men det virker som om, at den her, altså der er jo sådan et ombuk her. Et langt rør med de der ribmønster. Og så folder man den jo. Og så står den ligesom sådan dobbelt, men det er lidt ligesom om den gerne vil falde lidt ned her. Så jeg ved ikke lige, jeg skal lige have spurgt ham, om det er irriterende, når han har den på, om den lige skal have et lille sting, eller så lader vi den bare være. Men det jeg gjorde her, det var, at jeg brugte igen den her Army. Og så satte jeg den sammen med det her fra Navia, som er sådan en børstet alpaka i sådan en, jeg tror faktisk farven bliver gengivet meget godt, i sådan en musgrøn. Og de to til sammen gav det her spil her. Og nu er det en skam, han har taget en anden hue på arbejde i dag, fordi hvis man sammenligner de to, så er det meget, meget tydeligt den forskel, det gør at sætte en følgetråd i. Så selvom
at den lysgrønne her, den matcher måske heller ikke 100 i forhold til de lyse farver, der er her i, men spiller alligevel sådan okay sammen med det, så drukner, jeg laver godsøjne, noget af det altså en lille smule. Og så snakkede vi faktisk om, at på en måde, så blev det som om, at den her blev sådan stribet, at man ligesom kunne se sådan nogle. Og det blev den anden overhovedet ikke. Og det er strikket fra samme fødder på samme måde og alting. Og jeg ved ikke, om det er fordi, at nogle af nuancerne ligesom forsvinder lidt i, når den her følgetråd har den er med. Den blev i hvert fald lige det tættere, så den blev han glad for. Så altså 4 styks hipsterhue. Og vi lader lige garn og det hele lande på gulvet. Så det er nemlig så dejligt nemt at rydde op bagefter eller noget. Men det var altså bare den her hipsterhue fra Petit Nit. Står deroppe. Jeg har købt opskriften på nettet. Så derfor er den sådan printet omvendt af, hvis man sådan vil købe den af hende, så skulle man lukke op den anden vej. Det kunne jeg ikke lige få det til, men jeg kunne godt se ideen i, at det ikke sådan fyldes 4 stykker papir. Så ja, det var det. Hvis vi lige sådan skal gøre det der fiberfolk færdigt i Vejle, så fik vi nogle andre ting med hjem. Jeg fik, det glemte jeg helt at vise, at nede i det her projekt har brugt i den her. Den har jeg også købt ved Knitwear by Maki. Jeg er blevet super glad for den her størrelse og den her facon. Den passer perfekt lige sådan nedover. Jeg har sådan en lædertaske, hvor den her egentlig sådan passer med, at min drikkedunk lige her kan stå ved siden af, og så kan den sådan lige gå ned oveni. Og det gør, at så kan jeg bare lige åbne den, og så står den jo så, fordi den er nede i tasken, og det er nemt at pakke sammen og sådan noget. Så den er jeg rigtig glad for. Der er også noget super sødt stof på indersiden. Og jeg købte også, her har min lille julerensdyr, Progress Keeper, hængt på og pyntet. Og jeg ved ikke lige, om jeg er sådan en, der pakker sådan en væk, eller om jeg bare bliver ved med at bruge den. Det gør jeg nok. Men den passede også fint til den lidt jægergrønne taske her. Så. Og det sidste, vi fik med hjem fra Fiberfolk, tror jeg nok, hvis ikke jeg husker helt fejl. Nej, jeg købte flere ting. Jeg købte også sådan nogle her bogmærker, som børnene skulle brodere på ved trillegarn. Nu skal jeg se, jeg har tændt en lampe herovre ved siden af, for at I kunne se farver og sådan noget. Hvor jeg bare købte pladen, fordi jeg har simpelthen så meget restegarn, så det var meningen, at børnene skulle lave det til julegaver. Men min søn brækkede armen i november, og har gået med gips hele december. Og så var det her altså simpelthen ikke en mulighed, når man ikke kan bruge sin arm rigtigt. Så den ligger og venter. Vi har nok brugt til noget andet på det andet tidspunkt. Jeg synes i hvert fald, at den er god. Og så havde jeg til Fiberfolk havde jeg min kæreste og min bonusdatter med. Og min bonusdatter var hende, jeg havde lavet det der Virtus Unite til i sådan mange farver. Og altså bekendt lidt mere glad for farver, end jeg er. Hun er også kun 8, så der er måske også noget der. Hun ønskede sig nogle fingervanter, for det har alle vi andre, og det er rigtigt, det har alle vi andre, og det har hun egentlig også. Hun har bare smidt dem væk. Så, men hun valgte 2 minier, og det blev til de her. Og de har så ikke strikket sådan en opskrift, de bare. Jeg har stået lige så mange op, som hvis jeg skulle lave et par strømper til hende. Og så har jeg havde valgt hun 2 minier, og de blev bare valgt af kærlighed, så de var ikke på samme base. Det ene var en Silje DK, og den anden var en Silje, og de får bare i Killerik begge 2. Det her, det var der lige tilbage af de 2 farver, så der er ikke så meget at gøre med, det passer perfekt. Jeg lagde den almindelige Silje dobbelt, for at Hansen fik sådan cirka samme tykkelse, og det har givet sådan et lidt stift eller tæt stykke stof, men til et par handsker, så tænker jeg egentlig, at det er fint, at der ikke lige kommer alt for meget vind igennem. Så det er bare det. Så hun var meget glad for dem, og på Fiberfolk fik hun også vist hendes 2 slanger, kaldte hun dem, og havde dem ned i lommen frem til alle, der gad at kigge. Så tak for det. Ja, de var også færdige.
så skal jeg huske det hele fra hinanden. Var det her med de der tomme pinde, vi skulle have gang i. Og det jeg så fandt frem, som var mit absolut ældste projekt. Ej, det passer ikke. Jeg havde 2. Jeg havde en sweater, som var sådan en, der skulle laves ud fra fri fantasi i sådan nogle hvide farver og med noget brun mønster. Og jeg tror aldrig, jeg har vist den herinde på podcasten, fordi det var sådan noget, jeg selv skulle digte. Det var ikke en opskrift til det eller noget som helst. Så havde jeg bare taget udgangspunkt i en strikkeprøve eller et eller andet. I hvert fald så er det jo sådan, at med alt det her medicin, jeg har fået, så har jeg taget en del kilo på. Og jeg kunne i hvert fald hverken helt eller halvt være i den der sweater der, og have sådan et projekt liggende, som ikke er færdigt, og som af en eller anden grund er blevet parkeret der, som jeg lige husker det, fordi det var sådan noget lidt trælsgarn, og det var lidt svært at få til at gå op. Ja, den blev i hvert fald pillet op, og er pakket i en pose, og skal med hen på mit arbejde. Jeg er skolelærer, og vi har kreafri kvarter 2 gange om ugen. Og ungerne elsker at lære at strikke og hækle. Og lave fingerstrik, og de sådan syr på karklud. Og der kan de gøre en rigtig fin bruges til. Så kommer det til glæde i hvert fald. Så den blev pillet op. Det andet projekt, jeg havde på pindene, det var denne her. Og den mangler altså lige sådan en elastik heroppe i livet, så det må vi lige bære op med. Men det var mit Garden Party skørt, som er en opskrift fra altså her hedder det jo 19 colors fra lære til liv. Og undskyld Kirsten, men jeg kan faktisk ikke, hvis du ser med, jeg kan faktisk ikke lige huske, hvad det endte med at hedde, men opskriften ser i hvert fald sådan her ud. Og det jeg havde gjort, det var, at jeg havde taget alle mulige forskellige sådan sommergarner og sat sammen i nogle rester og i nogle vilde farveforløb, sådan som jeg lige havde det. Det der så skete undervejs, mens jeg strikkede på den her, det var, at jeg lidt blev træt af de her farver her. Og hvorfor, det ved jeg ikke, for jeg synes egentlig, altså sådan som en helhed, er den så kikset, at det er fint, tænker jeg. Men ja, jeg gik i hvert fald død i den. Og det der var det fjollede ved det, det var, at jeg var kommet her til min popcorn. Så det vil sige, at jeg manglede at strikke. Altså man starter på det her Garden Party skørt med de mega mange masker nede i bunden, og så tager man ligesom ind over en eller anden fordeling opad. Så jeg manglede at strikke herfra og hertil. Og så er der ombukket kant på, og der skal lige sættes en elastik ind i heroppe i toppen. Og så er den klar til brug. Så det var ikke ret meget, jeg manglede på den. Men nu er den i hvert fald færdig, med undtagelse af den der elastik. Det kan nås endnu. Rådet er ikke omme. Pinden er i hvert fald tom, og det var det, der var målet, ikke? Så havde jeg jo gang sidste gang jeg rækker ud, det ligger lidt langt væk, i den her jakke fra Ellens Hentesæt. Og jeg tror nok sidste gang, jeg snakkede om det her med ærmelængderne. Og der var alle mulige, der var søde at skrive. Nogen, der havde en baby, de kunne måle på, og nogen, der havde nogle andre opskrifter, hvor de kunne komme med nogle mål. Og det jeg så faktisk gjorde, det var, at jeg gik ind og fandt, at jeg havde fået en opdateret version, må det jo være, på mail for lang tid siden. Jeg har bare printet den her og lagt den ind i en mappe, og derfor var det bare den, jeg gik hen og fandt. Jeg fandt ikke den, der var printet. Og der stod det også i. Så ærmerne var, det jeg tror, jeg snakkede om sidste gang, det var, at jeg undrede mig over, at ærmerne ikke var længere end kroppen. At jeg ville gerne have, at de sådan lige var gået sådan lidt ned. Det gør de ikke. Men færdig er den i hvert fald blevet jakken her til hentesættet. Og den skal bare i en gavekasse. Den er ikke sådan med nogen specielt i tankerne. Den er strikket i det her hjertegarn alpaca, som jo var noget, jeg i sin tid købte til min spotsfætter. Og nu, det her det er det sidste af det brune, så nu skal vi snart ikke se mere til det. Der var også noget hvidt garn. Og der tror jeg, jeg har et enkelt fed tilbage eller sådan noget. Det der er ved det her garn her, det er 60% alpaca, 30% merino og 10% silke. Det er bare mega blødt. Altså virkelig blødt og dejligt. Men det fnuller. Altså ikke sådan på den der måde, hvor det sådan sætter sig i knotter, men sådan på den der måde, hvor at når jeg har siddet på en stol, jeg ved ikke om man kan se, at der kommer sådan nogle hår ud herfra. Lidt.
så ligger de hår altså alle mulige steder, og det er jeg sådan lidt træt af. Og det var det, der var snakken med den her trøje her, på et tidspunkt i hvert fald, om man så godt kunne lave det til babystrik. Og jeg ved godt, at det måske ikke er populært at sige, men jeg tænker, at hvis man som forælder er opmærksom, det vil man vel altid være på sit barn, så tænker jeg jo ikke, at det er fordi, de kan sluge halvdelen af sweateren, og dermed blive kvalt i de her små, fine hår. Men det er selvfølgelig altså en temperamentsag, og det er jo noget, jeg så, når jeg skal give gaven, skal jeg lige være opmærksom på, at jeg finder en mor, der er med på det. Og altså, den er lavet i størrelse, jeg kan ikke huske, hedder den 9 måneder eller sådan noget. 6-9 måneder. Så tænker jeg også, at så har man også en vis størrelse, altså så er man ikke sådan helt forsvarsløs i det her med at kan ligge og ikke spytte det ud igen. Så ja. Jeg passer på med at sige mere, man kan blive så upopulær. Men den er i hvert fald der. Så har jeg, så havde jeg også på pindene sidste gang mit sjal. Jeg rækker ind over her. Får mig helt op i af. Og det er Kjelle Pak, der er helt kæder med at sidde deroppe. Jeg tror, jeg hopper lidt tilbage igen. Jeg har strikket det her sjal af kemi. Jeg har set det inde ved Maren Tykke. Hun havde lavet et af dem, der var sådan kæmpe, og jeg vil gerne have sådan en kæmpe sjal til, når jeg har udeskole, fordi så har vi ret tit bål, og så de sjaler, som jeg normalt bruger, de kommer rimelig meget til lugt, og jeg synes egentlig ikke, altså det generer mig ikke, at sjalet lugter af bål, men det generer mig, hvis jeg sidder til matematik dagen efter, at jeg kan lugte mig selv, når jeg går rundt, så det gider jeg ikke. Så det var tænkt til, at det var mit udskolesjal, det her. Det var af Isabel Kramer, og Marianne har lavet sit i sådan noget andet garn. Jeg har lavet mit i, jeg rester lidt, fordi jeg har gemt det sidste her i en pose. Jeg har været så heldig at få noget Plutilope. Er min tante og onkel, der har været på Island. Jeg rejser mig altså lige op, fordi det er lidt stort det her. Så håber jeg, at I stadig kan høre mig, selvom jeg lige er kommet et skridt længere bagud. Men det er blevet lige så kæmpe, som jeg ønskede mig. Og det består jo af de her forskellige sektioner, hvor at jeg har selv lagt det her stribeforløb ind. Sådan hænger, jeg ligger lige på til side. Sådan der. Der er nogle stykker, hvor der er noget ret, der bliver brudt af nogle vrangeriller. Og det fortsætter egentlig helt herned til. Og det på tegningen, eller på billedet her, der er sjalet vist nok ensfarvet. Og jeg har set nogen, hvor de så har lavet det i en, og så det næste. Jeg har bare valgt at dele det lidt op, for at det ikke bliver sådan en stor flade af noget. Jeg har fået 3 forskellige. Jeg ved ikke, om det hedder fed. Plutilope er jo det her garn her, der ikke er spundet. Så det er jo sådan noget, ikke tvundet noget, så det er jo sådan noget, der er nemt lige sådan at tage fra hinanden, men det er også lige så nemt at sætte sammen igen og strikke videre på. Så de 3 farver skulle selvfølgelig alle sammen i spil. Der er nogle mønstre her på, og jeg tror nok, hun kalder dem klokkeblomst. Det tror jeg også, jeg sagde sidste gang, at jeg kan ikke lige få øje på, at der sådan er særlig meget klokkeblomst over det. Men jeg synes i hvert fald, det er fint. Og som jeg kommer til at skal bruge det i udeskole, der er det altså helt kællingesjal-agtigt. Sådan her tænker jeg, at jeg skal have det bare bundet, og så have det på som sådan en ekstra kropsvarmer. Og hvis det kommer så dertil, så kan det jo også godt nå rundt om en 17-18 gange. Ej, så er det heller ikke værre, men det er et stort sjal. Og jeg ved jo, at der er jo nogen, der vil kunne gå med det her, og så vil der jo være nogen, der vil synes, at det stikker og krasser. Det synes jeg ikke, det gør. Det jeg synes, der er det værste, hvis vi sådan skal sige, der skal være en ulempe, det er, at det lugter. Eller, det gjorde det i hvert fald, da jeg sad med det. Altså, lugtede det af det der, hvad hedder det? Ja, fedt. Noget, der er i uld. Naturligt et eller andet noget. Og det gjorde, at mine fingre blev sådan helt ulækre. Altså, det er bare ikke noget, det er ikke sådan et rigtigt problem. Det er et ilandsproblem, tror jeg. Ja.
Jeg er i hvert fald rigtig glad for, at det er færdigt, og nu kan det blive taget i brug i det nye år. Fordi jeg har haft det til at ligge og vente, så jeg kunne vise det til jer inden. Det ryger også på gulvet. Og tro det eller ej, jeg kan se heroppe, at jeg tror, jeg har snakket i noget, der minder om snart 20 minutter. Og det var kun i runde 2, så mere end det. Men vi er ikke engang færdige nu. Jeg har lige to projekter mere af færdige projekter. Og dem tager vi lige lidt hurtigt. Det er... eller hvorfor? Altså, vi tager dem bare. Ja, ikke noget med hurtigt. Vi har ikke travlt. Tag noget ekstra kaffe. Strik nogle ekstra masker og nyd det. Jeg har lavet den her bobble cardigan. Nej. Poncho med bobler hedder den. Ikke en cardigan, for det er den i hvert fald ikke. En poncho til min bonusdatter. Og den er strikket i Drops R. Og jeg har den her lille rest her tilbage. Lyserød. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Det er noget, jeg har købt i en genbrugsbutik. Til sådan, i sådan en pose, hvor der lå en masse, hvor noget havde været vundet op og sådan noget til 40 kroner eller sådan et eller andet. Hun valgte selv, da vi var på Fiberfolk, så der var en ting mere for Fiberfolk. De her knapper fra Deadly Daisy, at dem ville hun gerne have på. Så det har hun selvfølgelig fået. Og så er det det her bobbelmønster, som når jeg skal vise det på skærmen, synes jeg ser meget sådan udvisket ud. Ej, måske man godt kan fornemme, at det er der. Altså det er i hvert fald det er meget tydeligt at se i virkeligheden. Så hvorfor det lige sådan briller på skærmen, det ved jeg ikke. Poncho med bobler var en opskrift fra hendes verden. Der så sådan her ud. Og her kan man jo se, at de her bobler her træder meget tydeligt frem. Og så tydeligt her er boblerne heller ikke i virkeligheden her hos mig. Men de er mere tydelige, end det de ser ud til at være på skærmen. Hun er glad for den. Den er taget i brug. Den er ting, som man kan have hen over jakken, kan have hen over en bluse. Det man ønsker. Yes. Og fordi hun er mega strikkeværdig, hun bliver mega glad for de ting, hun får. Og min dreng, jeg har en søn jo selv på 10. Han er i hvert fald ikke sådan videre begejstret for strik. Han har haft en hjemmestrikket sweater, som er den, han har brugt, når han skal til spejder. Sådan lige hen over uniformen, eller indenunder, eller et eller andet noget. Den har han været glad for. Den er ved at være lidt lille og blevet sådan lidt mavesweater, så jeg tænker, at det bliver i hvert fald en plan for det nye år. Ja. Der er, det blev sniksnak. Jeg har lavet en ekstra bluse til min bonusdatter. Igen noget af det garn, jeg fandt på loppemarkedet i den her lyseblå. En peacock. Ja, hvad hedder den? Lille peacock. Den er fra bogen Børnestrik med kærlighed på pindene. Og så er det bogen. Og jeg kan faktisk ikke engang huske om... Jo, den anbefaler Sandnes Kos. Og det jeg havde på lager, det var det her fra Lana Grossa Baby Light. Og forskellen på de to er jo, at Sandnes Kos er jo sådan en tube, hvor der er blæst fiber ind i. Og der er det her, det er sådan mere sådan nogle lykker. Eller sådan lidt, altså sådan nogle lykker, der ligger inde i hinanden. Jeg tænker sådan på, dengang jeg var lille, så havde jeg sådan jeg tror altså, vi kaldte den en flittilise, hvor man kunne lave sådan en eye-code. Og det blev nogle gange sådan lidt løst. Og fordi det bare var sjovt at trække i den der nede i bunden. Og det tænker jeg sådan på, at det minder lidt om det på en eller anden måde. Jeg ved ikke, om I kan få på de her små lykker her. Forskellen på at strikke med det her, og så strikke med Drops R, var gigantisk. Altså, jeg er meget mere fan af det her. Der var ikke alt det der sådan på samme måde fnuller over det hele. Og om det er fordi det her var nyt garn, der ikke havde været strikket en gang før, det kunne man se, at det der Drops R, det havde været strikket, fordi det var vundet op i bolde. Og det her lå stadigvæk lige ved sådan noget nøgler. Om det er det, der gør det, det ved jeg faktisk ikke. Men jeg glæder mig lige til at se den her i brug, fordi
hvis det holder lige så godt, som det var at strikke, så skal jeg i hvert fald også selv have noget i det her. Det var virkelig noget lækkert garn. Det er, jeg mener, at den der koster, den er 150 meter, løber 150 meter, og den her, den løber 180 meter. Den består af 62% alpaka, 23% merino-uld og 15% polyamid. Men det føles på ingen måde som kunst, altså som noget nogle gange godt kan være. Det er det her bare overhovedet ikke. Virkelig lækkert. Så hun har haft den på de første mange gange, og det kan man i hvert fald ikke se. Den er hun glad for. Og så kan jeg lige spørge derude i verden. Jeg sidder her og peger med mine fingre. Skarpe dame. Undskyld. Når I laver det her peacock-mønster her, så min omgangsstart, den er blevet her midt på ryggen. Mellem de her faner her. Jeg ved ikke engang, om man kan se det på skærmen. Men jeg synes faktisk, der bliver sådan en lille bræk i det. Altså ikke fordi det sådan ser dumt ud, men her, der kører den der sådan muslinge, den kører bare sådan, nej her, den kører sådan helt glat. Hvor at heromme, hvor samlingen er, der er der altså ligesom, der er sådan en lille hak her i midten. Og jeg ved ikke, om der er et eller andet tricks til det, eller om jeg bare skulle have flyttet. Så, altså lige nu bruger jeg det jo bare til at kende forskel på forlæns og baglæns, skulle jeg lige sige foran og bagpå. Men ja, jeg ved det ikke lige, om der er et eller andet i det. Pas. Jeg glæder mig til at se den i brug, og så skal jeg finde ud af, om jeg selv skal have noget af det. Så skal jeg jo ud og købe mig noget garn, hvis det er. Eller, jeg mangler ikke. Men, jeg kom igennem bunken af færdigstrik. Og heldigvis så er det med at vise jer igangværende strik en ret hurtig proces, for min pinde er helt tomme. Jeg har absolut ikke gang i noget, men jeg har i dag den 29. december. Og jeg er næsten sikker på, at jeg nok får gang i noget, inden vi sådan skriver 2024. Så et eller andet er der, men er det et enkelt projekt eller sådan, så bare det der med lige sådan at have fornemmelsen af, at der har været helt ryddet op, det giver mig en eller anden ro, i hvert fald. Så jeg hopper lidt videre til sådan nogle andre ting. Jeg har blandt andet lige min Make 9, jeg gerne vil snakke mere om. Og så skal jeg også have sagt tak til alle dem, der deltog i den samme strikhælde, jeg havde gang i. Men mit kamera kan ikke optage mere nu, så jeg pauser lidt og starter igen. Altså jeg burde nok øve mig i bare at sørge for, at der var sådan et naturligt klip lige, når det der det sker. Det kan være et nytårsforsæt eller et eller andet. Jeg var jo med i, hvis vi starter med den her Lærer Make 9, der havde jeg lavet mig en Lærer Make 9 med en strikkepause for 2023. Jeg havde bare lige sådan helt kort klip i 3 stykker strik, en cardigan, smilersweater, slåhjørning, 5 par strømper, strikket julepynt til en julekalender, lykketee, goldwing sweateren og Virtus Unite. Den så sådan her ud. Yes. Tegningerne kunne jeg sgu godt lide. Ja. Jeg vil hellere strikke. Jeg nåede at få lavet en cardigan. Jeg nåede at få lavet min smilersweater. Jeg nåede en slåhjørning. Jeg nåede en lykketee. Og jeg nåede Virtus Unite. Så nåede jeg 2 par ud af de 5 par strømper, jeg havde skrevet. Så nåede jeg, jeg tror, at jeg kom op på, at jeg havde delt julepynten op i, at man skulle strikke 2 stykker om måneden, fordi så passede det med, at der var 24, når vi kom til december. Og jeg tror, jeg havde 18 eller sådan et eller andet, og jeg har endt med at bruge det som sådan noget pynt på gaver, så jeg har ikke mere nu. Pyt med det. Det blev ikke en realitet. Jeg fik klippet i et stykke strik, og måske det har været mit Dubai-sjal, har jeg strikket det i år. Det grønne. Det kunne det godt være. Det er i hvert fald lige... det kan også være cardigan. Klippede jeg ikke den op? Jeg kan ikke huske det. Pyt. Så som sagt, så nåede jeg det ikke, men jeg nåede en hel masse og en hel masse andet. Så jeg er godt tilfreds, og jeg synes, det har været sjovt at have den her og kunne gå efter sådan som nogle delmål. Det betyder også, at jeg har, igen i år, har jeg fået den her bullet journal for Knitters. Og der vil jeg igen være med i en Make 9 for 24. Og hvis at tegningerne i den anden de ikke var så gode, så er de lidt værre her. Så sådan, vær over med mig. Tak.
Den ser sådan her ud. Jeg kan bare holde den her bare, så kan I ikke se. Jeg vil gerne have lavet en Sunday cardigan. Jeg vil gerne have lavet en bregnesweater, fordi den jeg havde en i sådan en lyserød farve. Den døde simpelthen. Den var bare slidt op her i ærmerne, og så begyndte, fordi man samler sammen, så det passer med, at der kommer et hulmønster ned, der så også skal gå ned. Så man samler egentlig op i hulmønstret, så det der hul der, det var bare ikke til at redde. Den havde gjort det godt. Jeg sagde tak, og så prøver jeg den ud. Så har jeg fået alle mine græskar givet væk med undtagelse af 1, og der vil jeg gerne have nogle flere. Så har jeg 3 par gavestrømper. Og det er fordi, jeg vil egentlig gerne prøve at øve mig lidt i det der med at give min strik videre. Til dels så har vi rigtig meget strik her i huset. Og til dels så tænker jeg egentlig, at folk som regel bliver glade for det. Jeg har bare nogle gange sådan en barriere inde i mig selv, der sådan hedder, bliver de sådan rigtig glade? Eller er det bare sådan, nej, hvor fint. Eller, men måske hvis jeg sådan var bedre til at give noget væk, var der måske nogle mennesker, der blev rigtig glade. Så har jeg på et tidspunkt til min kæreste lavet sådan en sweater med noget islandsk mønster. Sådan noget med nogle trekanter, og jeg kan slet ikke lige på nuværende huske, hvad den hedder, og det har jeg heller ikke skrevet på her. Men det mønster vil min søn gerne have en sweater i, så jeg tænker, at han skal have en ny spejdertrøje i det mønster. Ja, det vil han gerne have. Altså, da jeg lige havde lavet den anden til min kæreste, og det er ved at være 2 år siden, tror jeg, der ville han gerne have en i det mønster. Så det har jeg bare, det er nu, at jeg indfrier, at han ønskede sig sådan en. Så har vi som sagt vores lille hund, og hun er en malteser. Hun har ikke noget sådan underpels, og kun sådan noget menneskehårspels. Allergivenlig hund. Men også en hund, der fryser. Så hun har altså her, når det bliver koldt, når vi skal ud og gå en tur, så har hun en sweater. Og hun har haft 2, men den ene, den var simpelthen bare blevet ulækker. Og den kunne bare ikke blive sådan ordentligt ren, og den døde. Indtil nu har jeg lavet med sådan noget akrylgarn, fordi jeg tænkte, det var smart, at det kunne gå i vaskemaskinen. Men jeg havde faktisk en idé, om jeg ville prøve, om jeg kunne lave en i rigtig uld, jeg så måske ikke sådan kunne filte sådan helt hårdt, men filte lidt. Så en sweater til Bailey. Og så vil jeg gerne, i stedet for hele tiden at lave de her fantastiske slowhjørninger, så vil jeg gerne prøve at lave nogle af de der Mrs. Slow. Fordi jeg havde en eller anden idé om, det er de her bamser, der ligner mus, skal jeg lige sige. Jeg havde en eller anden idé om, at dem kunne man så sådan, måske lave sådan lidt mere temabestemt. Altså sådan, vores slowhjørning, den synes jeg bare altid sådan er lidt fin. Så kunne dem her måske godt være julet, eller påsket, eller et eller andet noget ud fra farvevalg, og måske med broderet nogle blomster på, når det er påske, eller med et nissehue på, når det er jul, eller sådan et eller andet. Så den tror jeg vil prøve at kaste mig ud i den opskrift. Så købte jeg for nogle år siden det her hæfte med nissehuer fra Mødrehjælpen. God sag. Helt lavpraktisk, jeg ved ikke om det er sådan mere. Dengang jeg købte det, der var det på den måde, at man kunne enten købe opskrifterne, og så donerede man ligesom det beløb, man selv bestemte, hvad man synes, man ville give for det her hæfte her. Og jeg kan ikke huske, man får sådan noget 16 opskrifter på nissehuer i forskellige mønstre. Men man måtte også gerne hente det gratis, og så bare strikke nogle nissehuer, og så aflevere dem til Mødrehjælp. Og dengang jeg hentede det, der var jeg sådan, at jeg skal i hvert fald prøve at lave en af hver på et eller andet tidspunkt, og så kan det altid bare blive givet til Mødrehjælpen. Og det har jeg bare aldrig fået gjort. Så nu har jeg skrevet det på med min Make 9, at det er altså en ting, at til næste år vil jeg have lavet nogle nissehuer, jeg kan give videre til Mødrehjælpen. Så den gode tanke er der i hvert fald. Og så når vi så kommer til praksis, så synes jeg kan huske, at det der nissehue-strik ikke sådan fanger mig helt vildt. Men det kunne jo være bilstrik så. Yes. Og så har jeg skrevet dobbeltvanter, og det er sådan nogle af dem der, hvor at man egentlig strikker en luffe, og så strikker man i forlængelse af den, altså nede ved skaftet, en luffe mere, som man sådan vender indeni. Jeg håber, det giver nogenlunde mening, det jeg prøver at sige. Men tykke luffer, det er det, der er pointen i hvert fald. Har jeg også på min Make 9 for næste år. Yes. Så er det i hvert fald sagt, at jeg tænker at deltage, og jeg ved ikke, om der er sådan en officiel hashtag ved nogen, for jeg har simpelthen bare ikke fået set så meget podcast, som jeg måske burde.
Men jeg er sikker på, at hvis der kommer sådan officielt sammenstrik omkring det, at så kommer det til at stå inde på den her danske sammenstrik inde på Instagram, og så kan jeg gå derind og finde den. Ja. Yes. Så nu jeg sidder og kigger mig rundt, det er fordi der ligger nogle ting her også, som jeg har købt. Og det er ikke fordi jeg sådan... Men jeg har købt en af de her vitrillegarn. Hvis I følger hende på Instagram, så har I set dem. Det er sådan en garnholder, hvor man kan sætte garn på, sådan så når man kan gå tur, så kan man lige have den her rundt om armen, og så kan garnet hænge her, og så kan det sådan rotere. Og jeg skal sige reklame, for jeg har fået lov til at købe den med lidt rabat. Jeg glæder mig rigtig meget til at få den i brug. Jeg regner med, at jeg skal have den i gang her i det nye år, hvor der forhåbentlig, altså sådan forår-agtigt, bliver anledning til en masse dejlige gåture. Jeg har fulgt med op ved hende Inga i Norge, hedder hun traditionel strik, et eller andet, strikketradition, et eller andet sådan. Noget i den stil. Super fin, mega hyggelig podcast. Hvis jeg husker det, så skriver jeg det lige hernede, hvad han hedder. Men hun har sådan en i metal, som hun går med, og det har jeg gået og tænkt på længe. Ej, det var smart, sådan en vil jeg gerne have, fordi førhen havde jeg ofte strømpestrik i lommen, når jeg gik. Sådan så, at så kunne jeg bare lige tage det op og gå og strikke med, men så havde jeg jo garnnøglet nede i lommen, og så skulle man sådan lige en gang imellem hive enden lang, og så hang den, og så kunne man sådan ligesom... Og det var også fint, men det var alligevel lidt bøvlet, når man sådan skal... Altså så stoppe, eller hvis der lige var et eller andet, man skulle samle op, eller sådan, så skulle man være sikker på, at det her garn ikke røg ned i mudder, eller et eller andet. Så jeg håber, at den her, den ligesom er svaret på, at det ikke kommer til at ske. Ja, den glæder mig til at få prøvet af i hvert fald. Og så tror jeg, at det faktisk lige strikrelateret er det. Nej, det er det da ikke. Jeg har jo været gæst inde ved Helle. Jeg har været med inde ved Helles kærhulstrik, og vi har jo den der sammenstrik, der har kørt indtil slutningen af november. Og så nåede vi vist hen i december, inden Helle og jeg lige sådan lavpraktisk havde tid til at sætte os sammen og trække nogle vinder. Og der er trykket vinder i vores den sammenstrik, der hedder strik pynt med kærhul og brix, eller brix og kærhul. Det kan jeg ikke huske. Det er også lige meget. Tagget duer ikke mere, skulle jeg lige til at sige. Vi har trykket de vinder, der var. Så tusind tak til alle jer, der deltog. Der var 4 præmier, eller 5 præmier. Kan jeg ikke huske. De er sendt afsted, og jeg er kommet frem og er modtaget, så vidt jeg ved i hvert fald. Så det var bare dejligt. Men tusind tak til alle jer, der gad at være med, og tak til alle jer, der gad at give præmier. Og det var helt overvældende, at fra noget, som var vores lille tossede idé, til at der bare var rigtig mange mennesker, der var med. Jeg kan ikke engang huske, hvor mange det var, men vi var på den anden side af 200 i hvert fald. Det synes jeg er bidrag. Det synes jeg var virkelig flot. Ja. Jeg har vist ikke mere på programmet nu. Jeg har lovet nogle gange nu, at jeg vil lave en rundvisning herinde i mit krearum. Og det står jeg som sådan ved, men jeg har lavet sådan nogle, vi overtog huset, så har jeg lavet sådan nogle film med sådan så det ud, da vi startede, sådan så det ud, da vi malede, sådan så det ud, da jeg havde sat møbler ind, og så har jeg lavet sådan en, hvor jeg har optaget, hvor jeg sætter mit garn på plads. Men jeg har været ved at sidde og kigge dem igennem, og kvaliteten er altså bare ikke specielt god, at der, hvor jeg sætter garn på plads i hvert fald. Så hvis noget af det kan bruges, så prøver jeg ligesom, at jeg kan klippe det sammen og lægge det her til sidste videoen, sådan så jeg lige kan få en eller anden, måske sådan lidt opspeedet med noget musik henover, video, der viser det rum her, jeg sidder i. Og når det så er sagt, så har vi nu boet her siden 1. september, tror jeg. Og jeg har allerede fundet ud af, at det fungerer i det her værelse. Og det er ikke fordi ideen med at have, det er ikke for at være utaknemmelig om at have et kræværelse, det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg har alt mit garn herovre bagved. Jeg har alt muligt papir, bøger, nusseri ting her. Andre kreative ting heroppe. Og herovre ved siden af, det kan I ikke se, har jeg sådan et højt indbygget skab fra gulv til loft, som er fyldt med ting til at lave kort og symaskiner og stof og ja, hvad er der mere, lamineringsmaskiner og
om alt muligt mærkeligt derovre. Og det fungerer sådan set også fint nok. Det der er problemet ved det her, det er, at hele familien er sådan blevet enige om, det her bord, der står herinde, jeg har sådan et legebord her foran mig, det er der, hvor vi ligger ting. Og det er ikke kun min familie, det er også mig. Det er også her, jeg ligger ting. Og det er egentlig ikke det, der er meningen med det, fordi jeg vil gerne en gang imellem kunne sige, at jeg lige sætter mig herind og laver en times arbejde, eller jeg sætter mig herind og laver podcast, uden at jeg sådan skal til at bane vej, eller sådan lige rydde en lille plads her. Så vil jeg bare gerne, at det her bord herinde, det var tomt. Så vi er sådan lige nu på jagt efter et nyt møbel. Og i den forbindelse har jeg gået og tænkt lidt på, om jeg måske skulle finde et lidt mindre bord, stille det på den anden led i rummet her, og så få mig en lænestol, sådan så jeg kunne få sådan et hyggerum, hvor jeg kunne sætte mig ind og strikke. Og så er det der med, får man det så brugt. Fordi jeg har også en okay stor stue, og der kunne egentlig også godt være plads til en strikkestol. Men jeg ved ikke lige, hvad det ender med. I hvert fald så er det, ligesom når I ser kræveværelset, så er det fint, men det er med det forbehold, at jeg allerede nu ved, at vi er indrettet med de møbler, vi havde, fordi det var det mest praktiske, og det fungerer ikke fint. Altså på den måde er det jo ikke, fordi det ikke fungerer. Det her bliver bare sådan et rum, hvor det roder, og så lukker vi døren. I stedet for, at det bliver sådan et rum, hvor det inspirerer til kreativitet, hvor man får lyst til at sætte sig ned. Så jeg overvejer, om jeg lige skal have fat i Henriette Hall til at komme og lege hygge op dame herinde, fordi jeg tror, at det der setup, hun havde, eller har hjemme i sin stue med alt det der, det er bare det, jeg gerne vil have. Jeg synes, det er helt vildt hyggeligt. Så hvis du tager med, Henriette, så er det en åben invitation. Ja, tiden løber. Der er gået lang tid allerede, og tusind tak, hvis I har hængt i så længe. Jeg håber, at nogle af jer kommer tilbage. Jeg kan se, jeg har lige krydset de 1000 abonnenter, og det gør også, at til næste gang, så har jeg fundet en eller anden præmie til en giveaway, fordi det skal vi selvfølgelig fejre. Og udover det, så kan jeg faktisk heller ikke huske, om vi er ved at være der, at er det måske er det ved at være 2 år siden, at jeg startede. Det tror jeg, det var. Det tror jeg, det er. Og det skal vi da også fejre. Så jeg må lige have fat i nogle præmier i hvert fald. Og så tænker jeg, at det bliver i det næste afsnit, jeg vil lave. Jeg vil så gerne sige, det bliver mit januar-afsnit. Men jeg bliver også bare nødt til at sige, at for mig så er det meget vigtigt, at det her det er lystbetonet. Og hvis ikke lysten er der i januar, så er jeg ked af, hvis jeg lover noget, jeg ikke kan holde, for så bliver det en dårlig samvittighed. Og det er ikke meningen med det overhovedet. Så næste gang jeg kommer på, så er der en giveaway i hvert fald. Ja. Ævlebævle. Rigtig godt nytår til jer alle sammen. Tusind tak, fordi I har set med. Endelig læg en kommentar nedenunder videoen. Like, abonner, alle de her ting her. Så giver det hele så meget mere mening. Og det er rigtig hyggeligt at være i kontakt med jer. Så ja, sniksnak. Jeg håber, I alle sammen har det godt, og vi strikkes ved inden længe. Hej hej.